Knæer snart. Ja, det er tak for sidste julesang. Godmorgen, venner. Vi skal hjem i dag. Vi skal hjem snart, klokken den er sådan 9-agtigt. Og mit hår, det har krise. Hvad laver du, mor? Jeg har stadig ondt i min mandel, eller hvad det er. Må der nogen, der tror, det er min lymfekirtel? Ja, dem har du over hele kroppen. Okay. Jeg har sygt ondt i mandlen. Men mor, når jeg børster tænder, ikke også, så er jeg ved at kaste op hver gang. Ja, du har altid været kraftfælde. Ja, men jeg ved ikke, hvad det er. Det er bare, når jeg børster tænder. Det synes irriterende. Men vi skal hjem i dag, og det er den 21. december, tror jeg. Er det ikke det? Jo. Ej, Jule, vi har 2 låger i vores julekalender. Jeg har den. Har du åbnet dem? Hej vennerne. Vi sidder lige her i bilen. Det er lige noget tid senere. Mor og far er lige inde i det, der hedder Fakta. Det hedder bare Fakta. Det er det samme Fakta, som vi har derhjemme. Jeg troede faktisk, det var dansk. Er det ikke det? Er det ikke det? Det er det jo lige ved grænsen, er det ikke det? Jo. Gratis kaffe hver søndag. Men der er torsdag, er det ikke det? Det er tørne. Der er onsdag i dag. Venner, vi skal lige have en snak. Ikke Bivle. Man kan ikke se dig. Jeg gik ind i Flækgaard, vi var lige inde og købe hvad det hedder, sodavand og sådan nogle ting. Og jeg har det sygt dårligt lige nu. Det er blevet lidt bedre, men jeg havde det sygt dårligt, da jeg gik derinde, som i sygt dårligt. Og det sidste, jeg magtede, var sådan folk, der tog billeder af mig i smug. Men det skete, og jeg bliver fucking sur og seriøst. Jeg gik ud, for jeg magtede ikke. Jeg føler mig sådan, det er så krænkende, når folk gør det seriøst. Altså det er bare sådan, man opdager det, ikke også? Og man kan se, at folk står sådan med deres telefon. Man føler sådan, at man bliver... Jeg kan ikke forklare det. Det er bare sådan en helt vildt træls ubehagelig følelse. Så please lad være med det. Juliane kender det også. Det er så irriterende, og det er bare krænkende. Det er bare virkelig sådan, så kom hellere hen og spørg, i stedet for det der. Det er okay, at de opdager os, eller sådan taler jeg også, fordi jeg ved, at jeg taler på andre YouTubers vegne også. Det er okay, og selvfølgelig, altså, så kan jeg godt forstå, at der er nogen af jer, der bliver sådan, fordi det er vildt at se os i virkeligheden. For nogle af jer, det er fucking sygt for mig, at det er vildt for jer. Ja, eller sådan lidt. Ja, men det synes de jo. Altså, ja. Og det er jo sygt, og det er jo på en eller anden måde fedt. Og det er jo helt vildt fair, men og det opdager vi også. Vi kan jo godt se, at folk bliver sådan, eller sådan, fordi folk siger nogle gange nogle lyde, hvor man tænker, ja. Og så er det jo super fint, hvis man kommer hen og spørger om et billede, helt sikkert. Men det der med at sådan følge efter os og tage billeder af os. Jeg har også prøvet sådan nogle håndboldkampe, hvor der er nogen, der har stået og taget billeder af mig, mens jeg træner op, eller varmer op og sådan noget. Ja, netop. Lad være med det seriøst, fordi altså... Vi har også et privatliv. Jeg har også et privatliv. Nu siger jeg vi, fordi det går også ud over Juliane, at folk tager billeder af hende i smug. Vi kan lige så godt sådan sige højt, Juliane får ikke taget billeder. Det er hun ikke vild med. Heller ikke sådan familieagtigt. Nej, Juliane havde bare fået taget billeder. Og jeg tror lidt, vi har den sådan mening, at det er jo ikke Juliane, der er i det her, eller sådan. Det er jo ikke Juliane, der er YouTuberen. Juliane er YouTuberens søster. Nu siger jeg det sådan helt lavpraktisk. Og så vil folk gerne have billeder med hende. Det er jo, der er nogen, der synes, det er fedt. Jeg ved, at Julias søskende, de kan godt lide det. Juliane kan bare ikke lide det, og der er man jo meget forskellig. Og nu er der nogen, der vil skrive, lad være med at klage, du har selv valgt det, og sådan noget. Fordi de er der altid sådan, ja, men altså, så vil jeg bare sige, at det er fordi, man ikke har været der. Det er fordi, man ikke har prøvet det, og ikke har levet det. Og jeg skal ikke sidde og klage overhovedet. Jeg siger bare, at det er krænkelse af privatlivet. Du, som helt almindelig privatperson, vil også synes, at det var underligt, hvis folk stod og tog billeder af dig. Du ikke vidste, hvem var, eller sådan. For det er jo sådan helt lavpraktisk, sådan det er. Jeg kender jo jer, men I kender mig, og det er bare uanset hvad, super ubehageligt, at folk tager billeder af en, og det vil jeg også synes. Men nok for den her ramble. Jeg er tørstig. Vi har jo sodavand bag. Du går bare lidt over og tager med mig. Jeg gider ikke at hente dem. Så er jeg kommet hjem, og jeg sidder lige og spiser en knækbrød med hår på. Apparently, og smørost. Lækkert. Jeg skal lige have lavet noget arbejde. Nu har klokken den er 2:30. Jeg skal redigere en video, som jeg filmede, inden jeg tog afsted. Vi købte simpelthen vand i Tyskland. Som mange af jer ved, så elsker jeg at drikke vand. Og når jeg har vandflasker ved mig, så har jeg også bare nemmere ved at få drukket vand. Så det tænkte jeg var en god idé. PT og mor hen og hente juletræ, så vi skal pynte juletræ senere. Det bliver super hyggeligt. Mega juleagtigt. Nilla, han kommer også senere. Og så skal jeg lige have fundet et nyt stearinlys til den her. Og have tændt det, fordi... Ja, det har jeg bare lyst til. Og så skal jeg i gang med at arbejde. Sig hej, du.
Hey legetøjet, jeg er her. Hey, jeg er her. Yeah. Jeg er lige blevet færdig med at redigere, og jeg har simpelthen lavet en video, som er en snak om G-streng den her gang, jeg lige har redigeret færdig. Jeg synes selv, at det er en video, som jeg har manglet sådan lidt selv, eller jeg selv ville mangle, hvis jeg sad derude og skulle til at gå med G-streng, eller sådan bare sådan generelt, fordi jeg synes aldrig, jeg har set noget om det. Jeg kan huske, dengang jeg var yngre, der var det virkelig en ting, som var en ting. Altså, det var virkelig noget, som man gik op i, eller sådan, at det var mega sejt, hvis man var den første, der fik lov, og man ville sygt gerne have lov mega tidligt, og sådan. Jeg fik lov første gang på min konfirmation, men alt det der meget mere om i den video, jeg siger, det hele der, jeg håber egentlig lidt, jeg er sådan meget jeg er også egentlig sådan meget i tvivl om, hvorvidt den vil blive taget imod, fordi det er meget random, eller sådan, når jeg kunne forestille mig, at folk ville tænke, det skulle da lige meget, eller sådan. Jeg håber, folk vil tage imod den, og folk vil se den, og folk vil være sådan, hey ja, det er der måske noget om, eller sådan. Jeg synes, der er sindssygt mange videoer på YouTube efterhånden med menstruation og sådan noget, som jeg jo selv vil sige, jeg var fortaler for, eller sådan, det lavede jeg super meget om for 2 år siden, og snakker stadigvæk super meget om det. Det er et af mine sådan main subjects, jeg snakker meget om, og altså det er super fint, at der er blevet sat mere fokus på det, og der er blevet sat fokus på bryster. Der er rigtig mange på det seneste, der har lavet sådan nogle videoer, hvor de snakker om menstruation, og hvor de snakker om bryster. Alle de her ting, som før ikke var en ting, man snakkede om. Og det synes jeg jo kun, det er fedt. Eller sådan, jeg kan huske, da jeg kom ud med det først, så var folk sådan lidt i chok, og sådan, du ved, nu er det bare en ting, man gør, og nu er der ikke nogen, der siger noget til det mere. Så det synes jeg jo egentlig er super godt, man italesætter det. Jeg håber virkelig også bare, at det er noget, som gør noget i den virkelige verden, eller sådan, at det er sådan noget med menstruation, at du skal ikke være bange for at tage dit bind op af tasken, og alle de her ting her, som jeg har snakket om for lang tid siden, og ikke for så lang tid siden, og sådan noget. Og jeg var sådan, det er fordi, grunden til, at jeg egentlig ikke gør det så meget mere, altså jo, jeg gør det jo, jeg nævner det jo mindst en gang om måneden, at du ser, jeg har menstruation, eller I hører meget på det her på Second Channel, men grunden til, at jeg sådan lidt er stoppet med at lave så mange videoer om det, det er for det første, fordi jeg har lavet super meget, jeg ved ikke, hvad jeg ellers skal tale om, fordi det er for helvede bare blod. Så er det også fordi, at det virkelig sådan blev et stempel på mig, at det er hende der snakker super meget om menstruation, eller det er hende der menstruation queen og sådan noget, hvor jeg var sådan, hey, okay, det har jeg ikke lyst til at have på mig, jeg har bare lyst til at informere unge piger om, hvordan verden fungerer, hvordan det egentlig er, hvis man ikke får det at vide af sine forældre, eller sådan. Og min mor er ikke kommet tilbage nu, det synes jeg er lidt mærkeligt. Jeg prøver lige at ringe til hende, fordi jeg synes, det er weird, hun ikke er kommet tilbage nu. Nilla, han er kommet. Ikke? Kom, vi skal lave broccoli. Vi skal lave broccoli. Yes, jeg steger broccoli, fordi det er min yndlingsgrøntsag. Ja, det er også mening. Hvad? Det er også mening. Nej, jeg kan også godt lide gulerødder, mor. Det har vi altså. Hvad skal vi ellers have? Jeg skal pasta. Vi skal have noget pasta. Det her det er sådan noget lemonpasta. Var det det der? Det er faktisk dejligt. Fra Italien. Jeg skal lige huske at røge det her. Nilla, han sidder herovre og hygger med Manse. Hvad med Manse? Shit, vi skal have et juletræ ind. Mor, vi skal hente juletræet. Ja, det er jo vildt. Hej Musse. Hej Musse. Men han gemmer sig faktisk tit. Nå. Jeg skal styre min broccoli. Det er Johans sodavand. Hvad laver du? Jeg lakker. Hvorfor? Fordi det er Johans sodavand. Så har du bare ladet den lidt spærre det hele. Ej, jeg fyldte den op. Det er godt, Niels. Jeg har passet dit mad. Hvordan går det med det? Altså, jeg er jo blevet husmor. Er mamma så god til at vlogge, eller hvad sker der? Nej, det gør jeg godt nok, ja. Men det er jo også citronpasta hjemmekøbt fra Italien. Det er mærkeligt. Det er helt gult også. Jamen, det tror jeg, det er æggene. Nå. Citronsaft er jo ikke så god. Hvad har hentet juletræsfoden? Hej det. Ja. Så skal vi hente tæppe, og så skal vi lige brætte det ud. Hvor ligger tæppet? Ikke rummet, hvor der er julepynt. Det er Okay. sådan en lille. Men kan vi ikke gøre det, når vi har spist? Jo, men hvis I nu, mens jeg lige styrer det her, så henter I lige tæppe. Okay. Ligger det nede i julerummet? Ja. Okay. Så henter jeg det. Hej Moses. Ligger I lige her og hygger? Hej. Hej Nynne. Har du hygget, mens vi har været væk? Har du hygget, mens vi har været væk? Hvad Manse? Du har lavet banade. 4 par Yeezys. Klart. Hvad det hedder? Har jo slet ikke 1000 ting. Er det ikke det her?
Jo, nej. Jo, det er. Det er det Jeg her. ved ikke om... Ser den sådan ud, jeres? Ja, den ser sådan her ud. Det ved jeg selvfølgelig ikke noget. Du har da set den sidste år. Det kan jeg sgu da ikke huske, hvordan jeres juletræsfodstæppe ser ud. Nå. Hvad så? Godt, Chrisser. Ja, bare læg det ned. Ikke også? Bare læg det ned. Så, der er det jo så godt. Føler du dig stærk? Jeg er sygt. Det er sygt højt, det skal ikke være her. Alt det yoga. Skal du være sportschef for en drenge, der spiller computer? Det kan ikke være her. Jo. Men der er obligatorisk fysiotræning på skemaet for at skyde skarpt. Så mor. Vi skal lige klippe. Det er ikke så godt. Hold lige der. Vi skal ikke lige have nogle pletter på loftet. Det er ikke så godt. Det er tæt på. For i dag bliver Det kan sådan set være håndholdt e-sport eller Jamen det er stjernen også. Sådan. Den går i stykker, du den ikke? Ej, mor. Det er bare som om det er helt skært nu. Prøv lige at holde den. Ej, mor. Mor, den virker ikke. Jo. Nej. Det var sidste år, hvor vi ikke troede, den virkede. Status er, at vi har fået de her lys på. Og fuck, hvor er det grimt, mand. Altså, hvad er det, der sker? Jamen, det er jo jeres samarbejde. Jamen, jeg ved ikke, hvad det er, der sker. Det er mig og Niels, der har taget dem på. Det er det grimmeste. Altså, hold nu. Jeg kan ikke. Altså, når jeg ser det der, så er jeg sådan lidt glad for, at det ikke var mig, der sætter dem på. Hvad? Det der nede i bunden, det er jo pænt. Det er dit værk. Deroppe, der ødelægger det. Nej, Det er det da. Jeg har sat de 3 øverste. Ja, prøv at kigge på dem. Det kan jeg godt se. Det kan godt være, at I skal flytte lidt rundt på dem. Det kan du selv gøre. I stedet for at sidde der og nyde en cola. Ja. Ikke, momse? Det er krævende. Altså, jeg skal have hvidt juletræ for det første. Og det skal være plastik. Kan man få det med indbygget lyskæde, så er det også det, jeg gør. Altså, det kan man nok godt. Det skal jeg Hvor have. er hyggen i det, Chris? Så pynter jeg det bagefter. Men nu kommer jeg lige tænke på, at du har lavet som barn. Vi har altid årets grimt. Det er så grimt vores juletræ. Altså, det er det. Der er intet pænt ved det. Jo, det er der, for det er alt sammen noget, I har lavet. Mig af det. Det tror jeg bare ikke, jeg er typen til. Nynne, hun har det på samme måde som mig. Så venner, nu skal vi til at pynte træet. Moren sidder på gulvet med Manse, mig og Nell, og vi hænger pynt på. Og det skal nok blive hyggeligt. Så venner, vi er endnu ikke færdige med at pynte juletræ, men det tager 100.000 år. Og Momse, hun sidder hernede og fedrer den. Yes. Og giver os julepynt, vi kan tage på. Det er super hyggeligt, men nu har vi kun gjort det i 10 minutter. Så Momse, hun skal nu. God plan. Så Nilla. Det kan den godt. Oj. Ej. Det var flot. Skal der mere på, mor? Ja, nu kommer vi jo til det alvorlige. Okay. Jeg synes ellers, den her, den er voldsom nok. Eller den her kage her, der ligger inde i den her. Det her juletræskugler fra min oldefars hjem. Så det er din tip-oldefar. Hold da op. Så de skal ikke, Tror du så ikke, kattene kan nå dem. Tror du ikke, det er dig, der skal tage dem på? Så går jeg hen og redigerer gårdsdagens vlogsmor. Det er en meget god idé. Super. Manse, han er vild med juletræet, ikke også, Manse? Han er vild med juletræet. Ja, nej, okay. Hej. Hvad sker der herovre? Man skal kravle i spanden. Han er på spanden. Ligger du nede i spanden, Manse? Og så din store tykke hale, den er her. Vil du godt lide at ligge der i? Jeg kan godt lide Altså, den er jo meget, meget lille i forhold til ham, synes jeg. Han kan godt lide det. Så det er fedt? Okay. Godnat så. Hallo. Hvor du er sød, når du ligger der. Så er juletræet pyntet færdigt. Og Nynne er vild med det. Nynne, hun er fuldstændig vild med det.
Man ser, han ligger stadigvæk i spanden. Nu hun sådan skifter lidt plads. Hun skal lige acceptere den. Og man ser, han ligger herovre stadig. Hvad laver du? Man ser... Jeg skal til teoriprøve i morgen. Gud, det ved jeg slet ikke, om jeg har sagt. Jamen lad nu være med at sige det for meget, hvis nu det ikke går. Jo, men de ser det først efter jo. Nej, du kan bare klippe det ud, ja. Jeg skal til teoriprøve i morgen. Ja. Men du nailer den sgu da. Wish me luck. Så venner, hvad det hedder, mig og Nilla, vi ligger lige her. Jeg skal til sove klokken, den er 10 minutter over 10, og jeg skal til teoriprøve i morgen klokken 9:30. Og jeg skal helst have 10 timer søvn i hvert fald. Tak fordi I set med, det er jeg glad for. Ha' det fedt! Hej!